Hvis man nu vil have en unik oplevelse uden at gå for langt væk, så kan man altså besøge mit lokale supermarked. Ja. Hvor at der nede ved kassen kører sådan en lille reklame for deres bagerudsalg, som har koldhedet brød. Det hedder mindst 12 timer, tænker man. Og det stopper ikke der, fordi hver enkelt brød er også, som de siger, unikt formet. Ja. Hvem har brug for det? Ja, hvad er det formet som? Frihedsgudinden? Nej, det er bare formet på en mærkelig måde som brød. Altså, og så i stedet for at være helt rundt, så er det sådan lige krøllet. Det er så dumt, så jeg slet ikke har ord for at beskrive det. Hvem vil have unikt formet brød? Jeg ved godt, hvad det er for en supermarked. Ja, det ved du sikkert. Det er den der, det kunne godt være Møjtex, men det er noget andet. Det rimer på Øtex. Ja, det gør det. Det er altså bamsekylling, der er blevet udsat for lidt hårdhændet behandling, og det bliver vi nødt til. Det kigger vi lige på. Det er fantastisk, hvad man kan lave med sådan en cirkel, ikke? Det er jo ugebladsdag. Christina er her fra Kig Ind. Hvad er der på forsiden? Hvad byder du på gode sager? Lindsay Lohan, som vi jo alle sammen kender som partypigen, der får lidt for meget af det ene og lidt for meget af det andet. Hun har fundet sig et nyt offer, vil jeg næsten sige. Hun har jo før været sammen med hende Samantha, DJ'en, som de havde fuldstændig vanvittigt forhold. Og, de tævede hinanden. De tævede hinanden på kryds og tværs. Og nu har hun altså fundet Julia, som er fotograf, og som hun er kæreste med, simpelthen. Ja. Det tegner til at være et par, der holder længe, hvis vel at mærke, at Lindsay får lov at blive ude i friheden. Fordi hun har jo fodlænke på lige for tiden, som måler, om hun overhovedet indtager noget alkohol, ja. Om hun indtager stoffer. Fordi hun har jo før været dømt til at skulle komme til sådan 13 kurser, hvor hun skulle overholde nogle forskellige ting. Og det har hun ikke dukket op til, og så har hun fået den her fodlænke på igen nu, som så skal afsløre, hvad hun går og laver. Det vil sige, hvis hun drikker eller så narko, mens hun har fodlænken på, så ryger hun så rigtig i fængsel. Der står hun måske til at få 180 dages ubetinget fængsel. Hvis hun altså ikke overholder det her med at gå med den der fodlænke der, ja. Men altså, lad os sige, at hun godt kan lide lesbisk sex. Hvad så? Kan jeg ligesom følge mig? Hvis hun ryger 180 dage i fængsel, så får hun det sjovt. Ja. Men, hun er Lindsay Lohan, er klar, hvor meget hun kan score? Men jeg tror ikke, det er lige så behagelig måde, man scorer på i fængslet. Courtney Cox, som jo er gift med David Argueta, og har været det i 10 år, og de har en datter på 5, så det lyder nærmest som noget, der kunne ske i Ballerup eller i Horsens. Der er ikke så meget spændende i det. Bortset fra, at hun jo er ved at optage, eller har været i gang med at optage Cougar Town, som kører lige nu i Danmark, og hun har selvfølgelig haft en affære med Brian, som hun spiller over for. Det er ham, der spiller hendes eksmand. Ja, i Cougar Town. Lige præcis. Skandale. Så nu er vi tilbage i Hollywood, kan man sige. Og faktisk inden for den sidste måned er de blevet spottet sammen 4 gange. Og senest har de været ude på sådan en kantina og drikke øl og spise chips. Og jeg ved så ikke lige helt, hvor hun gør af det der, fordi på billederne har hun jo ret tynd lår. Men altså ja, det kan godt være, at... Hun nøjes med en nippe til det, så det bare ser ud som om... Lige præcis. Kollegaer går aldrig ud og spiser chips og drikker øl sammen. Uden at de også knaller. Det gør de ikke. Ja, men kollegaer holder ikke så tit hånd under bordet. Åh! Oh! Og det er så fordi, der er så langt mellem mig og Lars herovre. Altså, det kan jeg slet ikke nå. Det kan jeg godt se.